Ved I, hvad det bedste, vi lige har været i bad der? Han bliver pisse bange hver gang. Jeg har fået lort på hånden. Mora, i dag flytter jeg hjemmefra. Juhu, det bliver fedt. Hvordan har du det med det? Det er dejligt. Så du kommer ikke til at savne mig? Jo. Nå, det er fordi dit lam er blevet stort. Ja. Kasper han kommer forbi lige om lidt, og så skal vi have alt det her ud i hans bil. Eller ikke hans bil, men bil vi låner. Klokken er 9 lige nu. Kasper kommer klokken 10. Han sagde, at hvis han skulle hjælpe mig, så skulle vi lige have et spil LOL. Jeg har ikke spillet LOL i 500 år. Derfor har jeg lovet Kasper at tage et spil LOL. Så jeg tror, vi tager et spil LOL. Så klokken 12 kører jeg selv ud og får nøglen. Og så når jeg har fået nøglen, så kommer Kasper og hjælper mig med at flytte mine ting. Hvor hele min familie så kommer i løbet af dagen. Det er en kæmpe mærkelig, totalt turbulent dag. Jeg har sygt ondt i mine arme, og jeg har sygt ondt i min ryg. Jeg har sygt ondt i min lænd og sådan nogle ting, fordi vi bliver herude og wakeboard. Og det har jeg været i 2 dage, og det har været sygt fedt, men hold kæft. Man har ondt i armene bagefter, man er jo sindssyg. Forestil dig, at man bliver trukket af sted, og så har jeg et surfboard spændt fast på mine ben. Men det samme, du vælter, bliver du stadig trukket af sted, hvilket vil sige, at du rører fremad. Men boardet, det presser så meget vand tilbage, at du bliver trukket 2 retninger. Lige en hurtig ting, jeg vil sige, før det hele det stikker fuldstændig af. Kasper kommer lige om lidt, og så skal jeg ud til mit nye hus, som jeg ikke engang har set. Altså, jeg har set det udefra, ud igennem vinduerne, men jeg har ikke været inde i huset endnu. Det var sådan lidt en puls. Ikke så smart, men jeg var rimelig desperat efter noget. Det er ikke det, der er vigtigt. Det, der er vigtigt, som jeg rigtig gerne vil sige til jer, er, jeg elsker at møde jer. Jeg elsker at tage billeder med jer. Så længe man opfører sig ordentligt, selvfølgelig. Og ikke er mega nederen. Nogle gange møder man bare folk, som er mega nederen overfor en, og sådan er det. Men jeg elsker at møde jer. Det er pointen. Men please, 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 ræk jeres pinky ud lige nu, og lov, at I ikke kommer til mit nye hus. Helt seriøst. Fordi det er mit sted. Det er bare sygt krænkende, når folk de kommer til ens hus. Og specielt når det er forældre, som kører jer hen til mit hus og mit sådan private. Jeg føler virkelig, at jeg bliver invaderet, og det er sygt krænkende, at jeg bliver sur og sådan noget hver gang. Jeg får ikke noget ud af det, så please lad mig komme til mit hus. Hvis I møder mig i virkeligheden, så bliver jeg er sygt glad og har det nice. Imens jeg lige venter på Kasper, og det sidder med Jab, så tænker jeg lige, at jeg vil fortælle jer hurtigt, hvad for nogle følelser, der går igennem ens krop, når man skal flytte. Fordi det er sådan meget blandet faktisk. Jeg er både sygt glad, og jeg er ked af det, og jeg er spændt. Jeg glæder mig. Bare det hele, altså jeg er jo sygt glad, fordi jeg skal flytte. Og det hele er nyt, og jeg er spændt, fordi det hele er nyt. Jeg er ked af det, fordi jeg har boet hjemme i 20 år, og lige nu så skal jeg ikke bo hjemme. Jeg får ikke længere lavet mad. Jeg ser ikke min familie hver dag. Jeg ser ikke Jab hver dag. Det er faktisk næsten det sørgeligste. Jeg kommer næsten ikke til at se dig, ven. Og der er bare rigtig, rigtig mange ting. Altså, men også det der med, at man bare har sit eget. Det tror jeg, det bliver vigtigt, når man er ved at være lige så gammel som mig. Jeg har, det var for noget, jeg sådan begyndte at crave ind i kroppen. Jeg havde bare brug for at få mit eget. Jeg tror, Kasper kommer. Det værste er, at jeg ikke engang pakket alt, hvad jeg skulle endnu. Det er måske lidt dumt, når jeg flytter ind om 2 timer. Jeg henter nøglen om 2 timer, ikke? Men vi begynder allerede at fylde bilen. Den kommer Kasper med, han har hentet den for mig. By the way, Kasper, sygt god ven, det så vildt, han gider at støtte op om det her, fordi helt ærligt, han får ingenting ud af det, udover at hjælpe mig med at flytte. Det sætter jeg virkelig pris på, så Kasper, hvis jeg ikke siger det til dig, det gør jeg, men hvis jeg ikke siger det til dig, så har du hørt det her. Jeg tror, det er sådan nogle situationer her, med at finde ud af, hvad rigtige venner egentlig er. Kasper er kommet med bilen nu, vi har lige fundet ud af, hvordan vi skulle skille sengene, og vi har fået den ene del af min dobbeltseng ud. Nu skal være den anden del ud. Jeg har sygt ondt lige her, altså helt ekstremt, fordi det der wake, jeg fortalte det tidligere. Jeg har bare lige ved at synge nogle ting. Åh, oh, det gør så ondt! Det gør ekstremt ondt. Hold da kæft. Jeg har den vendt op på den. Nej. Den her led her. Nej. Jo, hvis du er en ranker. Det ligger tuffet over. Ja, hvad sker der for det? Det er det helt ekstremt gamle, det der. Kaninus ligger der. Dude, det her, det gør så ondt. Det er en rigtig dårlig der flytte. Rigtig dårlig der flytte. First step. Det gør så ekstremt ondt. Nu mangler vi resten af værelsen. Oh my god, Kasper. Det bliver en hård dag. Ja. I can have fun, but bam, bam. Hvorfor gider den ikke komme ud? Hvad er det her? Hov, må jeg prøve? Hey! Hvor er det fedt at vide, uanset hvad, så skal alt herinde ud herfra. Nå, det er fast. Ja, ikke? Du kan bare fjerne sig ned. Det her er svært at fjerne sig ned, så ekstremt ned end bare. Fordi det er sådan, man må ikke, du må ikke løfte i det som sådan. Oh my god! Du sætter ned bare her. Ja. Men hvordan flytter vi det her fjernsyn, når det skal derud? Ingen idé. Ej, det er enormt dumt at pakke det op. Du får hvor mange dage? En uge. GG. Jeg vil lige tage det med alle dem hul. Sådan der. Det gør det mega meget. Så er den ekstremt tung. Ja, okay, der er så også lige én skuff, jeg mangler at tømme. Skide godt. Sorry Kasper, men jeg er totalt noob til at flytte. Jeg ved godt, du er sådan en mere øvet fyr. Det er fordi, jeg har prøvet så mange gange. Jeg flyttede både fra... Så først så fik jeg min forældres værelse. Fik jeg mit eget igen. Fik jeg min storebrors værelse, da han flyttede. And I hope you feel the same way. Cause I want you back. Yeah, I want you baby so... AHHHHH! Get all that for that bro!
Vil du bare slet ikke lave den her? Vil du bare tage den nu, eller hvad? Det er nemmere at gøre det to mand, men jeg kunne godt. Det havde været kun for at blære over på kameraet. Nå, bare der er kamera! Ja, det kan jo rent bare gå til skuffe her, så tager jeg bare den skuffe med. Nå, kan vi gøre det? Fandt min tandbørst. Første flytte mig er allerede ramt. Vi kunne ikke finde min pung i kvarter. 3 timer. 3. Vi kunne ikke finde min pung i 3 timer. Og så blev vi stoppet af politiet. Og så fik du den bøde der. Jo. Ja. Jeg tror det er godt, du ikke er YouTuber, Kasper. Men i hvert fald, så var jeg over for hende min søster nu. Så skal vi over hente nøglen bagefter. Vi har pakket første læs af hele bilen. Og alting er godt. Godt? Godt. Alting er. Alting er dejligt. Så overste han lige fartgrænsen bedre til ham. Bing, bing. Vi er sådan lidt i god tid med at skulle ud og have eller min nøgle. Så vi skal lige have et hurtigt pølsehorn. Ikke langsomt pølsehorn. Ikke langt for mig. Et hurtigt pølsehorn. Ja tak, det tager vi lige ind på tjanken. Ja tjanken. Kasper? Jeg er lige på olubånd. Med dig selv. Sådan der cirka. Står du lige og måler? Ja. Kasper, hvad er der sket af vilde ting? Der skal ske noget. Kasper, stop. Jeg skulle hus lejer nu. Hus, ejer, lejer. Det skulle det samme. Jeg skal på sted, Kasper. Vi skal overhente alle mine ting nu. Der er totalt tomt over det hele. Og nu skal jeg til at låse døren. For første gang. Kom nu. Hvordan gør man den bedst? Nej. Jeg lige vidste, hvad man gør. Nej, jeg kan du ikke dreje den? Nej. Jeg får låst der. Vi kan få låst min dør. What? Den virker lige før. Prøv at trække ind, og så kan jeg håndtaget op. Okay. Så vil den gerne. Her vil den ikke. Det kan man ellers, du skal ikke låse dit hus. Jeg kan ikke låse mit hus. Jeg kan ikke låse mit hus. Problem. Vi har allerede første plan. Vi kan helt låse døren. Vi kan godt få låst den ud, når man åbner døren. Ikke? Men så snart man lukker døren helt, trækker håndtaget op og alt det der, så kan den ikke låse. Nu kom min udlejer og hjælper os med at låse. Kasper kører den anden vej. Typisk. Vi er på vej ud med første læs. Vi har en lille kasse her om bag. Vi er i gang med at tømme værelset fuldstændig. Og lige nu skal vi ud i centret, have noget mad, og så skal vi ud og købe vaskemaskine, tørretumbler, støvsuger, robotstøvsuger. Og skal jeg ud hen med spisebord, TV-bord, alt spiller. Nu kommer Kasper. Hej. Vi har lige været inde og købt mad, og udover det, så har vi også, jeg har lige købt en tørretumbler, en vaskemaskine, og det bliver leveret. Nu er vi på vej over, og nu skal vi af med første læs til hele huset. Godt. Det er den der anden. Hallo. Kom, Marker. Herinde bliver vi nødt til lige at stille. Ah, ikke der. Vi skal lige ud og have alle ting ind i det her rum. Skal vi lige til køkkenet, så vi kan bare stille den ud. Så for pokker. Nu skal I høre. Lige om det kommer Kasper, så jeg skal lige flytte min bil væk, så vi kan få alle tingene ind. Nu har vi stillet nogle kasser ind i køkkenet. I kan nok få det at se, så nu er I. Hælder til. Jeg er næsten tømt hele værelset nu. Det ser sygt underligt ud nu. Vi har et problem. Mit 65 tommer kan vi overhovedet ikke få med. Det er simpelthen for tyndt. Der kommer for pres på, og det er... Klokken den er 10:30, og jeg er ikke vant til at kunne snakke så højt her. Eller det er jeg egentlig, men et eller andet sted ikke, så det er sygt mærkeligt. Men lige nu ligger jeg i mit eget hus. Mit helt eget hus. I mit eget soveværelse. Jeg har et kontor. Jeg har et gæsteværelse. Jeg har køkken. Jeg har stue. Jeg har toilet. Jeg har bryggers. Jeg har entré. Altså, kan I godt følge, ikke? Og det er sygt underligt. Og lyset er faktisk mærkeligt, fordi jeg har den her mega nice lampe. Jeg har selvfølgelig ikke tænkt over, at der skal lamper til hele huset. Så jeg mangler lamper i hele huset. Det her er den eneste lampe, jeg har. Så har jeg på badeværelset, og jeg kan se, jeg har ikke nogen lampe. Og så havde jeg ikke tænkt, at jeg skulle sætte gardiner op, så nu bruger jeg pap. Det er lidt tumult det hele. Jeg er virkelig, virkelig ekstremt træt. Altså virkelig kvæstet. Og så mødte vi den mest åndssvage far i dag. Altså virkelig ekstremt åndssvage far. Han sagde, at hvis jeg ikke tog et billede med hans søn, så ville han gå hjem og bandlyse mig fra hans internet. Og det er bare sådan noget, selvom at han ikke rigtig kan gøre det,
Så at tro mig, fordi jeg ikke gider at tage et billede med hans søn, det er direkte respektløst. Altså, jeg har været ude og handle. Jeg har været ude og hente pizza til min familie. Det lyder ikke særlig hårdt, vel? Men det er altså ret langt væk. Så har jeg hentet gardiner. Det koster lige 2.000, bare sådan noget ingenting, mand. Gardiner 2.000, det er jo... Jeg føler, jeg skal dem stemme, men det skal jeg ikke. Men min familie har virkelig, virkelig været ekstremt gode til at hjælpe mig i dag. De har samlet nogle ting for mig. I kommer til at se en house-tour, bare roligt. Jeg skal nok vise jer det hele. Og de har samlet ting for mig. De har vasket alle mine glas og sådan noget. Puttet alle mine ting ind i skab. Og de har virkelig, virkelig, virkelig bare været gode. Jeg har faktisk næsten ikke lavet noget selv. Udover selvfølgelig at flytte alle tingene herover. Og det er også et kæmpe arbejde. Og også tusind tak til Kasper. Han er virkelig en ven i verdensklasse. Jeg har en dejlig familie. Nu er jeg rigtig træt. Hej, jeg er YouTuber. Jeg har ikke internet. Har du bestilt det, Alexander? Ja, det har jeg. Men jeg ringer til dem i dag. Jeg bestilte det for en uge siden faktisk. Så ringer jeg til dem i dag og siger, hvornår kan I komme og installere det? Fordi jeg håbede lidt på, at de kunne gøre det i dag. Jeg tjekker lige. Den 27. makker. Jeg er YouTuber. Der kan ikke gå 26 dage, før jeg får internet. Er du fuldstændig... Vi ses i morgen. Den her vlog, den fortsætter også i morgen. For som sagt har jeg ikke vlogget så meget, for dagen har været meget tumult. Jeg vågnede op, og så vidste jeg ikke, hvor jeg var. Jeg er lige her. Mit eget hus. Raindrop. Drop to. Kunne det ikke være ret grinerende, hvis jeg lige viste det hurtigt? Jeg tror, jeg skal ud herfra nu. Jeg tænkte, det kunne være ret sjovt, hvis jeg viste jer min første morgen. Et nye hus. Jeg skal nemlig ikke være hjemme i dag. Det er ret nedtur faktisk, fordi jeg vil sygt gerne være hjemme og komme videre med huset. Jeg skal til The Voice. Jeg skal betyde lidt. Hallo? Hallo? Nå nej, der er bare mig. Ja, der er sgu godt nok tomt. Der ligger fandme to tandbørster. Den ene er min. Og den anden er min. Jeg tager lige et bad. To sekunder. Et håndklæde til mig. Et håndklæde til mig. Føles godt at bo alene. Det er legit mega mærkeligt det her. Jeg har lige taget mit tracksuit på. Og det er simpelthen fordi i dag der skal jeg slække, indtil klokken bliver 3. Men jeg kører klokken 12. Den her skal jeg. I ved godt jeg har de mest nice kaffekopper, fordi så må shoppe dem. Jeg herover. Den her. Jeg kan lige fuldende noget. Ej, det føles jo næsten ligesom et hjem nu. Dejligt. Altså der er ret stort her i forhold til det bare mig. Det skulle måske have tænkt over før jeg flyttede ind. Men jeg har et gæsteværelse. Som sagt, jeg har soveværelse, toilet. Nå, jeg skal simpelthen ikke få lavet den her kaffe. I går, da jeg skulle til at sove, glædede jeg mig bare til at lave kaffe. Lave min morgenmad, og så hygge mig selv. Det er værd at gøre. Så skal vi lige skumme noget mælk. Nice. Så nogle mælkeskummer her. De kan virkelig godt stinke helvedes til nogle gange. Min mælk lavet, min kaffe står klar. Står lige her i bunden og hygger sig. Det her er legit en ud af de to stole, jeg har i hele huset lige nu. Okay, indrømmet, det her er sygt, sygt, virkelig ekstremt underligt. Men her er der morgenmad. Første morgenmad i nye hus. Det er ordentligt skyret det her forresten. Det er ikke bare nede i en skål. Jeg må hellere se og få pakket. Jeg har ikke helt besluttet med mig selv, om jeg skal køre hele vejen, eller om jeg skal tage færgen. I får lige en ekstremt hurtig, kort slutning her. Nu skal I nemlig se. Jeg var nemlig til The Voice, hvor jeg var nomineret til Årets Influencer. Og I har simpelthen stemt nok på mig til, at vi vandt. Ej, det er sindssygt, mand. I er for vilde. Jeg har seriøst takket 500 millioner gange på alle forskellige medier. Snapchat, Instagram. Husk at følge dem. Det er vigtigt. Og fokus ligger godt nok lige på stjernen lige nu, hva? Jeg vil bare lige sige tusind, tusind tak, fordi I har stemt på mig til den her pris. Det er virkelig kun jeres skyld, at vi har vundet den her. Og når I ser den her, så også guldtuben. Også tak for den. Men også tak for den her. Den er ekstremt tung. Men tusind tak for den. Det er Voice, Årets Influencer. Alexander Husum. Jeg sætter virkelig pris på at støtte hver dag. Jeg vil bare lige hurtigt sige tak for det. Så tak for det. Jeg elsker jer. Og nu er vi kommet hjem fra The Voice. Dejligt, hva'? Vi lavede lige en hurtig afslutning på vloggen sidst. Nå, okay. Ja, det er fordi vi skal også tage i gang med at vlogge en ny vlog, så I ved, der kommer en ny video snart. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at man kan lide mine flyttevlogs. Husk ikke at besøge mig. Det er vigtigt. Ikke gør det. Men vi skal til at opleve en masse, men det kan se i næste flyttevlog. Der kommer en masse af dem her, tro mig. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I smider en nice kommentar og trykker på klokken. Og subscribe, og så har I mulighed for at poppe op i næste video, ligesom den her kommentar. Tusind tak for din nice kommentar, vi ses i næste video. Hej.